Jeg tror, der vil blive meget mere fokus på bæredygtighed. Men mit navn er Johannes Kaarsgaard, og jeg driver landbrug med svineproduktion her i Ejstrup, lidt nord for Skjern. De fleste stalle i dag har vi jo haft tradition for at bygge med det, vi kalder diffus ventilation, hvor man suger luften ind på loftrummet og så ned igennem loftadskillelsen. Men her har vi egentlig gået tilbage til det, man lavede for 30 år siden, hvor man suger luften direkte ind igennem vægventilen. Og det gør altså, at vi får meget mere frisk luft ind til grisene. Det har helt klart den påvirkning, at grisen føler sig bedre tilpas, og at den æder mere, end den ville gøre, hvis det var varmere. Vi har jo haft en periode her, hvor der har været fokus på dyrevelfærd og økologi. Jeg tror, at dyrevelfærden vil der fortsat være fokus på, men jeg tror, der vil blive meget mere fokus på bæredygtighed. Og der synes jeg jo, at den her produktionsform den passer rigtig godt ind, fordi vi har beviseligt det laveste ressourceforbrug per produceret kilo kød. Samtidig har vi jo noget miljøteknologi på stallene, som gør, at vores emissioner også er på et minimum.